er vi. Ja, kan du tage den? Kan far må hjælpe dig? Kan du tage den? Ja, skal du have en? Værsgo. Nej, Anna. Skal jeg hjorte? Skal jeg hjorte? Skal du hjorte? Skal jeg hjorte? Ja, værsgo. Ja. Hvad? Smag på det. Kan du spise det? Ind i munden. Ja, til mig jordbær ind i munden. Ja, ind i munden. Det ved du. Så er noget andet. Det er godt med creme på, ikke også, Anna? Tak. Hvor er den hen? Nej, farmor. Hvad er det? Det var gravkorn i gang. Kan du spise den? Ikke sådan en fødsel, så får man lov til det hele. Prøv at spise. Ind i munden. Ind i munden. Men det er dejligt. Skål. That's about rich. Det er fantastisk at se. Hold da op. Skal du ind i munden med, Anna? Du er godt reddet lige der på kanten. Det der creme der, det er bare alle tiders. Mums. Det skal du sgu ikke lære af. Har bedstefar, han er også ude på skrammer nu. Skal du smage, bedstefar? Nej, tak. Nej, på det gør det igen. Det gør det igen. Dele. Ej, ikke mere spise. Andet spise.
Den her spiser. Så er det bare, du delen det. Ja. Super en stor mund. Ja, det er godt. Jeg deler gerne, selvom det er mig, der er pludselig. Ja. Så er jeg gammel. Men du giver mig sådan en dejlig smil, der kan jo ikke spise samtidig.